Hvad er det første, I tænker på, når I tænker på tandlægen.dk? Vi har høj faglighed, og vi har stor mulighed for uddannelse, og vi har nogle gode kollegaer rundt omkring i landet, fordi vi jo egentlig dækker hele Danmark. Jeg synes, at tandlægen.dk gør en god arbejdsplads for mig på grund af den høje faglighed, som der er ude på klinikken, og den hjælp, som man kan få, også inden for vores hovedkontor af, og det gør meget for, at vi trives i hverdagen. Ja, jeg synes jo, det fede er også, at hver dag er ikke ens, og man får de udfordringer, man har brug for, og man får mulighed for sparring både med hinanden på tværs af klinikker, men også med vores hovedkontor. Og så har vi nogle dygtige og engagerede medarbejdere. Jamen, jeg synes jo altid, der er hjælp at hente på vores hovedkontor, om det er små eller store ting, om det er kontrakter eller jura eller hvad ellers det kunne være, så synes jeg, at man altid får et godt svar, og man får noget, man kan bruge. Jeg føler, at de har vores ryg, og det er en rar fornemmelse. Jamen, vi har begge to været så heldige og blevet tilbudt at komme på souschefuddannelsen, hvilket var virkelig lærerigt og rigtig godt. Det var godt for vores faglighed, men også godt for vores sammenhold. Så udover alle de her fag, vi har haft, har vi lært hinanden rigtig godt at kende, og har fundet en tryghed i at være sammen sådan, over hele landet, når vi har mødtes. Ja, og også bare den følelse af, at man ikke er alene om de ting, man sidder med ude på klinikkerne, synes jeg også har været rigtig, rigtig givende. Selvom at vi er spredt i hele landet, så er vi ligesom en lille familie, når vi så endelig mødes. Så det har været ret fedt, selvom det også har været hårdt, men rigtig lærerigt. Det har været meget lærerigt, ja. Det har det.